skal vi lave et forsøg, hvor vi skal fremstille vores egen syre-base-indikator. Vi skal bruge pipetter, et bæreglas, reagensglas, natriumhydroxid, saltsyre, eddikesyre, mættet kalkvand og rødkål. Vi starter med at have rødkål. sådan. Nu har vi lagt kålen i en gryde, og nu prøver vi kogende vand over. Ligesom vi regnede med, har kålet givet vandet en blå farve. 3 ml rødkålsvand ned i hvert reagensglas. Saltsyre ned i det ene glas. Se forskellen. Putter vi eddikesyre ned i det andet glas. Se forskellen. I tredje glas putter vi natriumhydroxid i. Her kan du se forskellen. Kalkvand i den fjerde. Her kan du se forskellen. Sådan der. Her har vi de 4 resultater. Saltsyre, natriumhydroxid, mættet kalkvand og eddikesyre.